Slip! Slip fra mig, hvor dig far! Og så anden gang, der havde jeg glemt at slå sikring først, så sagde det bare klik. Nej. Og så var den jo for langt ud. Var du fejl på? Ja. Nej, nej. Men det var en god situation. Vi har ikke sådan en kæld. Ja. Og jeg var fejl på den der, men så har vi svært den der. Robin, Robin, Robin. Er du på vej over i Ej, den fløj bagud. Ja, gør det. Kan jeg ikke prøve at sende ham herover? Fremad, den flyver fremad. Ja. Sidde herovre. Hvad? Er vi ikke færdig med den? Her. Ja. Han kan lugte den sad der. Nu går han amok. Det var fandme i orden. Hva? Ej. Ej, den fløj ude højere. For helvede. Snap. Jeg fik den. Nej, jeg så det ikke. Jeg skød i hvert fald under. Sådan, mand. Sådan.